Når man skal bygge nyt i gamle bykerner, så skal man først og fremmest være opmærksom på stedets ånd, vil jeg sige. Ikke? Et hvert sted i den verden har en tilstedeværelse af noget atmosfære og noget. Og det, der er vigtigt i de gamle bykerner, det er sådan set at kunne aflæse det. Man kan sagtens bygge nyt i de gamle bykerner, men det skal bare gøres netop i respekt for det, der er på færde. Så jeg synes, det handler om at bygge i en kvalitet, som er baseret på de værdier, der er til stede. Og derfor så vil jeg altid anbefale, at man arbejder med at værdisætte et område, en by, en bykerne. Det vil sige, at man laver en kulturmiljøanalyse af det, eller at man laver en analyse af de bygninger, der nu er til stede. I Aarhus der har man Navitas, der ligger hernede på havnen, og det er et eksempel på en bygning, som sådan set ligger fint nok, ligesom Schmidt Hammer og Lassens bygning over på den anden side af det store havnebassin, så ligger det sådan set rigtig placeret, men som bygning er den jo en virkelig dårlig arkitektur, det må man sige. Så den har et problem. Altså, det er rigtig set, at der skal ligge sådan en stor klump der og omfavne den nye plads nede ved havnen. Men som arkitektur er den katastrofal, vil jeg sige. Så lidt længere henne, der har man Bestseller-koncernens hovedsæde, som jo sådan set er en meget, meget fin bygning, rent arkitektonisk. Men den ligger så bare forkert placeret. Den ligger her for enden af Nørreport og blokerer udsigten til havnen. Og der var der jo oprindelige tanker om, at lige præcis her, hvor man kommer ned af Nørreport, ned af bakken og forbi universitetet, der skulle man se havnen og vandet og åbenheden som helt ud til Samsø. Bum, så placerer man en bygning lige i den sigtelinje. Det er synd, fordi det er, i sig selv er det sådan set en fin bygning, men den ligger forkert. Så har vi et eksempel både på god og dårligt tilpasset arkitektur. Det er oppe på Aarhus Universitet, hvor jeg synes, at søauditorierne, som er blevet bygget for, at det tror det er 20 år siden nu, de har på en eller anden måde ikke evnet, der har man ikke evnet at aflæse stedet. Der er noget med bygningen, hvor den skiller sig helt ud, og er, selvom den er bygget i gule mursten og så videre. Så er der noget med bygningskroppen, som er for volumøs. Den ene længerne ligger på den forkerte led, om jeg så må sige. Og vinduerne er helt anderledes end på resten af universitetet. Så det er sådan en bygning, som ikke passer ind i det der store kulturmiljø, som universitetet er. Så har vi Institut for Biomedicin, som er en helt ny bygning, som er oppe på universitetet, som jeg synes er en rigtig god bygning. Den er tydeligvis anderledes, og den er i sin egen tid. Så det er nutidig arkitektur, men den har på en eller anden måde formået at aflæse stedets ånd ud fra en værdisætning, vil jeg gå ud fra, hvor man har kunne aflæse universitetet, og så lave en helt ny arkitektur, men som spiller på nogle eksisterende værdier i området. Spiller sammen med vinduerne, gør det på en helt ny måde, men hvor du alligevel forstår, at det er den samme familie. Det synes jeg er et rigtig godt eksempel på, hvordan det kan gøres. I forhold til kommunerne, det er jo dem, der varetager planloven, og der synes jeg, at der er på det seneste er kommet en tendens til, at man nærmest betragter planloven som vejledende. Altså, det er jo ikke det, der var tanken oprindeligt. Planloven er sådan set lavet, fordi den har nogle visioner og gerne vil have samfundet i en retning. Og der synes jeg, at problemet er, at der bliver i øjeblikket givet rigtig mange dispensationer, som man tror, at lovgivningen bliver mere altså vejledende. Ikke? Og der synes jeg, at det er vigtigt, at det er forvaltningerne, der sikrer, at man arbejder med lokalplaner, overholder lokalplanerne også, og får formidlet til politikerne, hvor vigtigt det her er. Dem, der skal træde karakter på det her område, det er jo, om jeg så må sige, befolkningerne. Fordi politikerne har det med at være lidt træge i det.
Men jeg ser, at der er en bred bevægelse i samfundet i øjeblikket, hvor der bliver større og større opmærksomhed omkring bygningsbevaring. Man kan se det på, hvis man ser internationalt på det, så strømmer folk til verdensarvsstederne, dem der kommer på verdensarvslisten, i et omfang, hvor det nærmest er farligt for de her verdensarvssteder, fordi de bliver slidt ned. Så jeg er helt sikker på, at vælgerne, som skal vælge politikerne, det er der, at det er dem, der det er deres holdning, som efterhånden vil gøre, at det her område rent faktisk bliver varetaget på en ordentlig måde, fordi der er en ændring på vej i samfundet, der er større opmærksomhed på kulturarv, at det er vigtigt for samfundet. Så jeg tror, det kommer til at ske helt af sig selv, og det gør det nedefra via græsrodsorganisationer og folk generelt.